Der er jo desværre sket det super uheldige, at Jette har fået en slem salmonella-forgiftning og må være væk i flere uger. Så derfor skal jeg have vikar. Vikar? Ja! Yes. Så det er altså 6. B. Jeg må sige, det er meget mærkeligt at sidde her sammen med jer helt utroligt talentløse børn. Hvordan var den nye vikar i dag? Hun var okay. Nå, det er en kvindelig. Er hun sød? Er hun flink? Det var bare en vikar. Mennesket er unikt, fordi det besidder en evne, som intet andet i universet besidder. En evne, som trods jeres enorme mangel på hjernekapacitet, gør jer til et af universets stærkeste! Det her er meget, meget mærkeligt. Her er lysten over alle lærerlandet. Ingen Ulla Hams. Vent på folkeregistret. Ingen Ulla Hams. Ulla Hams findes ikke. Børn er afhængige af deres fantasi, og de kan simpelthen ikke få nok. De sidder hver dag timevis og glor på de eventyrlige universer på videoen, men så bliver skærmene jo slukket. Undervisningsministeren kom ligesom ud af en kugle. Ulla, jeg ved, du er en alien.